aften og velkommen. Mit navn er Jens Werner. Og på aftens program i dag har vi lidt om Henrik Pontoppidan og hans novelle Et grundskud. Men først lige lidt om Henrik Pontoppidan. Han er født den 24. juni 1857 i Fredericia. Han var præstesøn. Han valgte at læse ingeniør, men på det sidste år, lige inden de sidste eksamener, droppede han ud for at blive forfatter og efterleve drømmen. Hans stil er præget af et utrættet kritisk syn på mennesker, menneskers adfærd, det danske samfund og kristendommen. Han modtog i 1917 en Nobel fredspris. Og nu vil jeg sige velkommen til vores ekspert, Camilla Bæk. Hej. God aften og velkommen til. Tak skal du have. Så Camilla, kan du starte med at give os et resumé af novellen? Ja, det kan jeg. Novellen hedder jo Et grundskud, og den handler om en fattig bondefamilie, hvor faren han skal ud og købe en pattegris. Og den her pattegris, den skal fødes op, så familien kan leve af den over vinteren. Og det sker også. De får den her rigtig store, gode gris, som de navngiver Sif. Og den bliver født op, og familien er rigtig lykkelig i den periode, hvor den er født. Men Sif, den får nogle røde pletter på kroppen, og den bliver rigtig syg. Og selvom dyrlægen kommer på besøg, og familien den plejer grisen rigtig meget, så dør den desværre. Okay. Yes, jamen så synes vi skal snakke lidt om den tid, den her novelle er skrevet i. Ja, jamen det var jo i det moderne gennembrud, som foregik fra 1870 til ca. 1890. Og det var en periode, der var præget ekstremt meget af industrialisering og urbanisering. Og man kan se, at Georg Brandes, han var en rigtig stor forfatter i den her periode, fordi han var den, der kom ud med budskabet med, at vi skal sætte problemerne under debat. Ja, jamen hvilke emner blev der så sat under debat? Jamen, det var sådan noget som samfundets kvindesyn og social ulighed og sædelighedsfejlen. Og det var fordi, at han netop gerne ville sætte individet fri ved at lave den her naturalistiske skrivestil. Det kan jo bare godt, synes jeg ikke. Jo. Man beskrev samfundets svageste, og det tager den her novelle også udgangspunkt i. Okay, jamen så kan man sige, at den ligesom går overens med tiden, der er skrevet i, så? Ja, det kan man så sige. Okay, så. Jamen, så synes jeg, du skal komme lidt ind på nogle symboler. Symboler, altså vi har jo i starten af historien, der skriver Pontoppidan, ret et blindt greb i lykkens store pose. Og det var jo, da faren han skulle ud og vælge den her gris. Han skulle jo vælge familiens fremtid. Fordi hvis den her gris ikke kunne fødes op, jamen, så ville familien måske ikke klare vinteren. Og til sidst i historien, der skriver han, når ondt skulle ske, hellere have taget et af børnene. Og det betyder virkelig meget, fordi at man kan tydeligt se den her vigtighed i, at grisen skulle fødes op, og hvor fattige de egentlig var. Et andet symbol, det kunne også være grisen, svinet, som man også kaldte det. Og det står for frugtbarhed og moderskab. Og det kan man jo godt sammenligne med, at det var jo den, der skulle brødføde familien vinteren over, og det er jo moderens job at tage sig af maden hjemme. Grådighed, det er også et symbol på et svin, fordi at da grisen den blev fodret meget op, der ville de have alle deres naboer til at komme over og se den og blive vildt imponeret, hvilket de også var. Men der til sidst, da grisen dør, så har de faktisk slet ikke noget at vise frem. Så det er kun, da grisen den er rigtig fed. Navnet Sif, det får grisen af børnene, og det betyder rigdom og god høst. Og det er jo det, de ønsker at opnå med den her gris, fordi den bliver jo stor og fed. Og det bliver de virkelig glade for, at de bliver virkelig lykkelige over det. Men man kan så se til sidst i historien, at Sif det passer slet ikke til grisen, for den dør. Ja, men hvad er historiens budskab? Hvad har han prøvet at fortælle med den her novelle? Det var egentlig det, som Georg Brandes bedte forfatterne om at tage op. Det var at oplyse om underklassens levevilkår, og måske med et henblik på at lave disse muligheder om. Perspektivering. Hvad kan du perspektivere til? Jamen, den her historie kan man jo perspektivere til flere ting, men jeg har så valgt at perspektivere til budskabet. Og der kan man jo se maleriet her udslidt. Det er malet i Brændekilde i 1889, som også var i det moderne gennembrud. Og der kan man tydeligt se, at de arbejdede også på at vise underklassens problemer her. Fordi han simpelthen er så udslidt, så han er også tæt på at dø. Hvis man skal perspektivere til noget mere nutidigt,
så vil jeg sige racisme. Fordi det netop også er et problem, vi sætter under debat i dag. Og det er virkelig et problem, der fylder meget, men som folk samtidig er lidt forarvet over, at vi sætter frem i lyset, fordi det er egentlig noget privat. Yes. Jamen, tusind tak skal du have. Selv tak. Tak fordi du kom. Det var så lidt. Det var alt for i aften. I må have det godt.